Hej alle sammen. Nu vil jeg godt vise jer et meget fedt trick. Det er faktisk meget nemt. Godt se, jeg har en tændstiksæske, helt normal, intet ved den. Godt. Så lægger jeg sådan en mønt ned i, og så lukker jeg den. Nu er det meningen, vi skal til at få mønten ud. Jeg skal lige ned efter mit magiske kort, hvor det var her. 1, 2, whoop. Og så her. Intet i, intet. Der er intet. Okay, nu skal jeg vise, hvordan man gør det. Se her. Du lægger dit kort ned i, som jeg lige lavede en fejl med før. Men så tager du din mønt, og du skal have sådan en tændstikæske, hvor du har skåret hul i bunden. Og så gør du sådan her. Du lægger den bare ned i, men så får du ikke forvist det her. Så lægger du den bare ned i sådan her. Sådan, så man ikke kan se det. Og så lukker du den bare. Men fordi den er ikke røget ud af hullet endnu. Men det er meningen, det er det du skal have den til. Og sige sådan, for eksempel bare finde på et eller andet med, og nu forsvinder den. Den røger bare ud af hullet. Så skal du ned efter dit kort, og så skal du skal skjule din mønt med din pegefinger. Du holder den simpelthen sådan her. Og skjuler du den med din pegefinger. Ned. Tager dit kort, og så slår du på den. Du må huske ikke at vise det her hul, fordi så lægger folk mærke til det. Så siger du 1, 2, 3. Så åbner du den, og så gør du sådan her. Og så er der intet i. Og så hvis du også skal trylle den tilbage igen, så skal du gøre sådan her. Du tager ned efter noget andet, og siger du, hov, måske er det i den anden lomme, og så lægger du den her. Imens du tager stille og roligt mønten op. Altså sådan, tager stille og roligt mønten op. Godt, siger du så bare. Og til det publikum er der en, der vil komme herop. Og så skal du nærmest få den til at ryge ind igen. Det er meget svært at vise den på en måde. Sådan her, ind igen. Ups. Og så siger du, hov, nu er den her. Så åbner du, og så får du mønten til at falde ud. Og husk at lukke den hurtigt, så de ikke lægger mærke til hullet. Sådan her. Nå, men tak for den her gang alle sammen.